Den sensomotoriske fase 0-2 år. Det udvikler sig via sensoriske oplevelser, sansninger og motoriske behandlinger bevægelser, som skaber de sensomotoriske skemaer, som giver barnet en form for praktisk intelligens. Piaget bruger et begreb, der hedder cirkelreaktionen, som betyder gentagende adfærd. Han har 3 former for cirkelreaktion. Primær cirkelreaktion koncentrerer sig om barnets egen krop. Den sekundære cirkelreaktion er orienteret mod omverdenen, og den tertiære cirkelreaktion er orienteret mod omverdenen og mod de indbyrdes relationer mellem tingene. Piaget inddeler de sensomotoriske faser i 6 faser. Den første fase er den medfødte fase, som er fra 0 til 1 måned. Barnets medfødte reflekser dominerer. Anden fase hedder den primære cirkelreaktion, som er fra 1 til 4 måneders alderen, og her er barnet orienteret mod sin egen krop, og den udvikler med udgangspunkt i reflekserne enkelte skemaer ved at gentage bevægelserne igen og igen. Sekundære cirkelreaktioner er fra 4 til 7 måneders alderen. Barnet orienterer sig mere mod omverdenen og gentager systematisk handlinger, der har interesse for interessante konsekvenser. Den fjerde fase hedder det, er fra 8 til 12 måneders alderen, og den hedder koordinering af sekundære cirkelreaktioner. Her kombinerer barnet flere skemaer til mere komplekse handlinger, og adfærden den bliver meget mere målrettet. Så er der den tertiære, det er fra 12 til 18 måneders alderen. Barnets adfærd bliver mere eksperimenterende. De gentager handlinger med små variationer og bringer flere skemaer i anvendelse for at undersøge ting. Den sidste fase hedder mentale repræsentationer, og det er så fra 18 til 4 måneders alderen. Her begynder barnet at løse konkrete problemer i hovedet. Står barnet overfor et problem, kan barnet forestille sig en problemløsning, uden at det nødvendigvis behøver at have de her ting foran sig. Barnet kan tænke sig frem til en løsning. Forestillingsevnen eller evnen til at danne mentale repræsentationer af ting og handlinger er begyndelsen til denne symbolske tænkning. Det vil sige, at evnen til at lade ord repræsentere ting eller hændelser i den ydre verden. Så er vi nået til objektpermanens. Når barnet er under 8 måneder gammel, opdagede Piaget, at når ting bliver skjult, prøver de ikke at finde det, fordi de lever under mottoet ud af øjne, ud af sind. De er endnu ikke klar over, at der eksisterer en verden uafhængig af det selv og dets handlinger. Først når barnet når omkring de 8 måneder og over begynder det aktivt at lede efter objekter, der er blevet glemt. De har altså fået en forståelse for, at objekter har en varig og selvstændig karakter og fortsætter med at eksistere, selvom barnet ikke kan se det. Det kaldes begyndende objektpermanens. Det er først færdigudviklet i 18 måneders alderen. Vi har nu en video. New babies aren't quite sure what happens to objects when they leave their sight. Sky's mom keeps disappearing and reappearing. No wonder Peekaboo is so much fun. During their first year, however, infants will learn an important concept: object permanence. Everything has a life of its own, even if it is out of sight. At Maya's age, babies know to look for the object, but they might not have everything else straight. 10-month-old Simon is about to make a classic mistake. Although he watched us place the toy plane under the white cloth, he'll look for it where he last found it, not where he watched us hide it. Dog har moderne spædbarnsforskning efter Piaget gennem nye undersøgelsesmetoder kunne vise, at børn tilsyneladende etablerer objektpermanens langt tidligere end Piaget antog. Det sker formodentlig allerede i 3 måneders alderen. Det skyldes blandt andet, at børn ikke blot lærer deres omverden at kende gennem motorisk aktivitet, sådan som Piaget mener, men også gennem perceptuel aktivitet. De tilbringer i starten af deres liv meget tid med at lytte til og se på tingene, og lærer dermed, før de er i stand til motorisk at handle med tingene. Meget om verdens beskaffenhed og forholdet mellem dem selv og objekterne. Så selvom det spædbarn Piaget antog ikke rent motorisk flyttede puden for at finde legetøjet, så er der meget, der taler for, at børn allerede tidligere er klar over, at objektet vedbliver med at eksistere, selvom det ikke kan se det.